De fleste ved, at vi drikker rigtig meget alkohol her i landet. Det er faktisk en fast del af vores kultur. Men hvad sker der, når man siger nej til alkohol? Det finder vi ud af i aften, hvor vi har lavet et lille eksperiment med en fyr, der hedder Kenneth. Hvor er den? Nej, ellers tak da. Så tager du en. Jamen, det er nok Jamen, ikke. vi taber jo, hvis du ikke så tager du den tår. Jeg føler bare ikke lige for den der. For ikke landskamp. Gør det noget? Vi kan stadig have en fed aften, der. Jeg er bare ikke lige på det med det. Bare love dig til hjem kl. 12. Nej, sgu da. Vil du være sød og drikke det sprut? Kom nu. Der må da også have været nogle gange, hvor I ikke har drukket der, når I har været ude, tænker jeg. Nej, aldrig. Nej, aldrig. Lad os lige få noget gang i kakao-kendet der. Kakao kan han gå lidt ned. Er det vand? Ja, det er kildevand. Han er helt Han forstår ikke, hvad er det for noget? Lever du endnu? Ja. Det er dagen derpå. Klokken den er lidt over 2. Det er lykkedes os med en del besvær at få samlet alle drengene til en burger. Om lidt så går jeg ud og hører, om de overhovedet kan huske noget fra i går. I må være sultne, drenge. Er du sindssygt med rigtig lidt, Kenneth? Creme i går, var? Hvad er det her? det var den helt store, ikke? Altså først hjemme, bold, panje, hvor der sørget for. Lækkert, ikke? Altså, jeg har faktisk været med et lille eksperiment. Har I en idé om, hvad det kunne dreje sig om? Var det henne? Nå, det var reaktioner på ikke-alkohol. Lige præcis. Ja, hvad sker der? Hvad tænker I om den måde, I reagerer over for en, der siger nej tak i løbet af sådan en aften? Jeg forstod det bare ikke, vil jeg sige. Nej. Den måde, som I reagerede over for Kenneth i går, tror I, det er sådan den gængse måde at reagere på i Danmark, når man siger? Ja, så. Ja, okay.